sammen. Nu skal denne fantastiske pige lave nogle af hendes stunts. Jeg skal lave tricks for jer, det er det, hun prøver at sige. Ja. Tricks nummer 1. En salto. Woo! Jeg skal lige sætte mig. Tricks nummer 2. En gammelsumpe. Tricks nummer 3. Det er at lave en værmiddel på trampolinen. Jeg ved ikke, om jeg kan. Ej, hun prøver. Woo! Og tricks nummer 4. Og det er det sidste. En trippel. Trippel. Hun er lidt mærkelig, men nu kommer vi til det hele. Så, nu er det min tur. Nu kommer hun ned. Nu kommer hun ned, og så bytter vi lige, så hun får telefonen. Nå, så kommer prinsessen over hele Sofielandet. Ja, nemlig. Over Danmark. Luk, sådan. Tricks nummer 1 kommer, når hun er op. Tricks nummer 1. Og hun skal også passe på, fordi hun har lige haft hul i hovedet. Jeg fik det med. Er det fredag? Nej, lørdag ikke. Og det andet trin 2. Altså, det andet, jeg vil vise jer. Kig nu. Det er, jeg er ikke god til det. For jeg kan lægge en store, hvor der prøver at lære mig. Der skal jeg også til det. Nej, det kan jeg ikke. Der skal ikke noget. Og trin 4. Lave det. Det er hans store brød der. Det gør virkelig ondt. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Og det sidste, det er spøgelses, hvor man gyser hele tiden. Næst sidste. Og den aller sidste, det er, når man skal bede til Gud. Så op i luften. Det er sådan her. 3, 2, 1. Okay, og så er det mig. Nej. Jo. Nu skal vi lave noget sammen. Lige nu. Så skal lige nu skal hende pigen op og stå på det bord, der stenbord og danse for os. Og det er virkelig. Bagefter skal hun gøre det. Ja, bagefter skal jeg. Altså, det er selvfølgelig hjemme hos mig. Sådan. Okay, nu er det mig. Så kommer Sofie. Nu kommer den bedste pige i verden til at danse. Jeg går ikke til dans. Jeg er virkelig dårlig, faktisk. Jeg går heller ikke til dans. Nå, Skal lige sige. Nå jo, det gør jeg faktisk. ej, gør du? Jeg kan jo ikke huske det.
skinner night. Okay, jeg har faktisk en anden også. Lad nu være, lad nu være, lad nu være, lad nu være. Lad nu være. Sofie, så kan ikke sige noget godt. Det ved jeg godt. Lad nu være, lad nu være, lad nu være, lad nu være. Jeg ved godt, at pigerne har drillet dig. Jeg ved godt, du ikke tror, det er sandt. Men måske så er det bare jaloux på dig, dig, dig. Jeg forstår dig godt. Men du bliver nødt til at rejse din krop op, op, op. Du må rejse dig op. Lad nu være, lad nu være, lad nu være, lad nu være. Lad nu være med at sidde der. Lad nu være, lad nu være, lad nu være, lad nu være. Du har siddet der, ligget der i et kvarter. Hey, hey, og nu skal vi ind på, og det er noget endnu sjovere. Nej, vi skal ikke. Jeg tror, vi stopper videoen og laver lidt senere. Ja, så. Okay, det var måske på en måde en blog, vi laver. Men ja, jeg tænker sådan lidt, at I godt vil se lidt mere til mig og Camille. Så hvis I vil det, så giv et like, abonnere, altså subscribe, eller abonnere, som jeg kalder det for. Eller den sidste ting er en kommentar. Meget gerne en kommentar. Og så ses vi bare. Hej. Og det var mig og Milles blog. Mille Mus blog.